Hej. Så er der endnu en god historie her fra Dorte og Ejners univers. Og i dag handler den om, hvordan at jeg fik mere jord til min rideskole. Tilbage i 2001, der fik jeg en idé om, at jeg ville starte en rideskole, og jeg ville rigtig gerne hjælpe unge mennesker, der havde det svært med at komme op på hesten, fordi det havde hjulpet mig en gang at få en hest. Så det tænkte jeg jo, at det skulle flere have chance for. Og jeg ville rigtig, rigtig gerne ride med handicappede og hjælpe handicappede mennesker til at komme og få noget fantastisk motion. Hesten er jo et utroligt dejligt redskab. Men jeg havde ikke nogen stalle, jeg havde ikke noget jord, jeg manglede heste, altså der var ikke ligesom nogen, sådan, det lå ikke lige til højre benet, jeg skulle starte en rideskole der, hvor jeg boede. Men sådan tænkte jeg bare ikke, fordi en tanke var skabt, og en idé var skabt. Og selvfølgelig så møder jeg alle de her spørgsmål, jamen hvordan vil du gøre det, og hvordan vil du gøre det? Og når nogen sagde til mig, du har jo ikke jord nok. Nej, sagde jeg. Men en dag kommer der en mand og tilbyder mig det jord, jeg har brug for. Og det blev mit standardsvar. Og det spekulerede jeg ikke så meget mere over. Jeg gik i gang. Og hvis man ikke har muligheden lige ved hånden, så må man jo skabe sig muligheder. Så må man handle sig frem. Men nu er det jo det stykke jord, det skal handle om. Og da jeg var godt i gang med min rideskole, er jeg en dag op på vores lokale skole og afleverer nogle af mine børn i skole. Og da jeg går ned til min bil, så går der et par styk bag ved mig, en nabo. Og de kalder på mig og siger, Dorte, vi har tænkt på, vil du ikke forpagte vores jord? Det må da lige være noget for dig, at din heste kan gå tæt ved skoven. Og så sagde jeg, jo. Det vil jeg gerne. Og i øvrigt så har det jo været mit svar, at en dag vil der komme en mand og tilbyde mig et stykke jord. Og det er så dig, og, eller jer. Ja. Og jeg havde så meget glæde af det stykke jord, der lå tæt op af skoven i mange år og lavede de mest vidunderlige rideture i skoven. Og sådan manifesterede jeg altså det jord, som jeg ikke havde. Senere i rideskolens kapitel kom der endnu en mand og tilbød mig et stykke jord. Og det er faktisk en rigtig sjov historie, fordi det var en lokal mand, som havde meget modstand på, at jeg startede en rideskole der. Fordi det var der ikke kapacitet til, og trafikken og det lille lokalsamfund og sådan noget. Men pludselig en dag opdagede han, at hans familie også profiterede af det, for hans kone, som var blevet senildement, elskede hver dag at sidde og kigge ud over vores ridebane, hvor børn nød omgangen med heste og at lære at ride. Så kom han glad og sagde, Dorte, du må købe mit jord. Altså, hvor er livet fantastisk, når vi ser mulighederne. Og hvis du har brug for en hånd til at se flere muligheder i dit liv, jamen, så er jeg lige her. Så sig til. Jeg er altid klar med en hånd i ryggen. Et par gode spørgsmål, så vi kan nå frem til, at du selv finder ud af, hvad der er din passion, og hvad du kunne ønske dig, der skulle ske videre i et dejligt liv. Rigtig dejlig dag. CSL.